jeg siger lige ud. Hvad hedder det? Jeg blev skudt i røven i går af et havl på et havlgevær. Hvad gør man med det? Er det noget, man skal være kritisk over? Maybe I'm crazy. Maybe I'm crazy. Maybe. But how about you? Oh, it's a strange world. Den ligger deroppe. Maybe I'm crazy. Maybe. Maybe I'm crazy. Maybe. Niklas skal skydes i røven. Nej. Jo, nede med bukserne, nede på røven. Men jeg står sådan her ret op. Du står nede på hovedet. Du skyder bare ikke på læggen. Ej, jeg er dum. Jeg skyder lige på ballen. Altså, lover. Ja, han må åbenbart være dum nok, hvis... Ja, du må være dum. Du skyder mig ikke i låret. Ej, jeg rammer lige på ballen. Det er mig, der er dum. Jeg skal ikke tænke mere over det. Det skal bare gøres. Du skyder hurtigt. Jeg skal fandme ikke stå og vente lang tid. Fordi så fortryder jeg. Det skal skydes hurtigt. I ballen. Ja, så spænder du musklen helt ud, så går vi ud. Prøv, jeg tænker mig, at der står sådan her. Hvis du rammer med ryggen, så går det bare, så er det okay. Så er det fint, så er det, hvad det er. Altså. Nå, hvad så? Bare enig om, du lige hiver klunkerne op. Jamen, jeg tænker også, at jeg stikker hænderne i buksen og holder på mine klunker. Bare du... Det synes jeg faktisk er en god idé. Ja, det vil jeg gøre. Ja, han vil gerne holde på dine klunker. Vil du holde den? Det er buller her. Skal jeg stille mig ud i den ølflaske, der står op? Ja, den kan jeg sagtens. Ikke længere. Det kan ikke gå galt. Som sagt, hvis jeg kommer til at græde, så er det okay. Så er det okay. Du skal ikke tænke lang tid over det, Vinblad. Du skal bare skyde. Ikke længere. Han skal bare ikke ramme mig. Prøv lige at skyde ølflasken. Det er det, jeg lige tænkte. Der er noget rigtig lort, det rammer noget. Vinbladet tager et prøveskud på ølflasken. Jeg kan ikke lide kommentator på. Ja, okay, det er fint. Ja, jeg stoler på dem. Okay, jeg stoler også på dig nu. Ned med lortet. Nej, ikke bukser. Du har på min lomme. Du skal holde på mine klunker. Du har ikke noget liggende i lommerne, med? Jo. Ja. Nej, tag bukserne på. Ja, det er nok en meget god idé. Men så kan han jo ikke se, om han rammer din crack. Det kan du sgu da høre. Nej. Ej. Er du klar, Vinblad? Jeg skal lige med sag i hånden. Hvad baller du helst den på? Any special orders? Skyd! Det kunne mærkes. Au. Jeg kan godt mærke til røvballen, når man siger på den måde, men det er ikke så hårdt, som jeg regner med. Må jeg se din balle? Au! Det var bare lavet. Prøv lige færre hånden. Okay, jeg havde troet, det var meget. Det var ikke så slemt, som jeg regnede med. Hvad baller du helst den på? Nej, var det åndssvagt. Jeg vil godt mærke til røvballen, når man siger på den måde. Prøv at se det der hul, der kom.
Sidder det ikke på? Sidder det der ikke stadig? Fuck, hvor er det dumt. Nej, jeg er ikke rigtig nu. Det skyder dobbelt så hårdt. Jo. Bare... Christian, det er noget. Fuck, der var kigget sig. Hvad fanden er det, jeg gør, altså? Mor må jeg stolt. Det gjorde kraftigt mod det der. For satan har de gjort det der. Må lige se. Lad os lige se. Please. Lad os lige se såret. Nu er du blevet skudt, så kan du fandme også godt vise såret. Fuck. Den er godt. Ej, men vi står lige stille. Den sidder i. Stå lige stille. Den har sat sig ind, den der. Nej. Nej, Prøv at trykke på det. Prøv at mærke, om du kan... Kom herover og vis det. Show your ass. Hvad har du regnet med, når du skal... No more. Hvorfor billeder det? Han har det ikke så godt. Læg mig ned. ...45, 86, 04, 56. Alle dage 8-22. Sundhedscenter. Prøv ikke engang. Det er helt meget, ikke? Prøv ikke engang. 55, 55, 86, 86, 04, 04, 56. Du kan også ringe til Vordingborg Kommune. Det er jo gammelt nummer, hvor lav det der fra, mand, fra 1910. Okay, så ring 39, 77, 37, 65. Skal jeg lige have en gang til? Hvem er det? Det er Gentofte skadestue. 39, hvad? 39, Ja. 77, Ja. 37, 65. Jeg glæder mig til at høre den samtale. Ja, det skal jeg lige høre. Ej, du taler med Niklas Christiansen. Jeg har et spørgsmål angående det. Ja, jeg kan sige det lige ud. Jeg blev skudt i røven i går af et havl på et havlgevær. Hvad gør man med det? Er det noget, man skal være kritisk over, så at sige, eller hvordan? Jamen, vi ved ikke helt, om havlet sidder i. Kan man mærke det, hvis man trykker rundt omkring? Vil det så være hårdere sådan? Okay, men det mit eneste problem, det er bare, at jeg så bare lige på møllen her, så det var bare det eneste nummer, jeg havde, bare for at få lidt hjælp måske til men altså, det er fucking dumt. Ja, men vi regner med at køre med et par timer. Er det kritisk? Det var i går aftes. Det gør jeg bare godt øl derinde. Hvad siger du? Det bliver jeg nødt til. Tak skal du have. Hej. Du har det fint nok nu, så gør det jo ikke noget. Det kan du sgu da ikke se telefonen, mand. Du ringer også til en eller anden, der var sød. Ej, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Hun begyndte også bare at grine, da jeg sagde det. Nu kan bare grine. Jeg synes, du skal komme ind, og så skal du tage et røntgenbillede. Ej, jeg er blevet skudt. Jamen, hvad fanden skal jeg sige? Problemet var lidt, jeg er på møgge. Så begyndte du også bare at grine endnu mere. Hvornår kommer du hjem? Maybe I'm crazy. Maybe I'm crazy. Maybe. But how about you? Oh, it's a strange world we're living in. Oh, it's a strange world we're living in.
Er der ild i? Der er ikke ild i det. Jo, der er ild. Er du sikker? Her er vi med. Skyd mig. Der er der flere. Klar. Ej, vent lidt. Filmer vi? Ja, filmer. Nej. Shit, mand. Det er ikke, om man filmer. Kan du nå? Det er fint nok det der. Det er fint nok det der. Så skal du skyde. Der røg min øjenbryn. Fuck, hvor er det Har vi en sweet. flaske mere? Ja, vi har. Lad lige reload.